Barbra Streisand. Velkommen til Tosset med Ski. Det her, det er Oslobåden, og vi er på vej til Norge. Tag 8 kendte danskere, der aldrig har stået på ski før. Ingemar Stenmark. Sandt og voldsomt. Det er en meget hurtig kombination her. Dres dem op som rigtige skiløbere. Giv dem de bedste trænere og en masse besynderlige udfordringer på og uden for pisten. Skiskydning, det skal vi prøve i morgen her i Tosset med Ski. Barbra Streisand. Efter en dejlig dag på pisten, er det blevet tid til arktisk. Efter dagens konkurrence har vi nu fundet 4 vindere og 4 tabere. Nu skal vi så bare lige have fundet tabernes hytte. Efter en uges intensiv træning skal vores deltager igennem den første egentlige slalomkonkurrence. Han gør det, han vinder, han er nået til fuldet. Når de 2 uger er omme, kårer vi den bedste skiløber. Er du klar over? Åh da. Velkommen til Tosset med Ski. Så kan I lære det, din jordmænd.